noget, der kan gøre mig helt svimmel, og hvis jeg begynder at tænke over det, det er det med, hvordan det egentlig er med gamle plader. Jeg kan sidde her og høre en for længst afdøds stemme. Jeg kan høre, hvordan Bessie Smith stod og sang i 1927. Jeg kan høre lige præcis den tone, Django Reinhardt havde spillet på sin guitar i 1937. Det trut, Armstrong lavede i trompeten i 1928. En fantastisk tanke. Og så har jeg hørt en gang, at det faktisk er sådan, hvis jeg nu går hen til et klaver for eksempel og trykker en tangent ned, så trykker jeg den ned en gang til. Og så kan man ikke høre nogen forskel, men hvis man optog det og kørte det uendelig mange gange ned i hastighed, så ville der være nogle forskel i vibrationerne. Og det vil så sige, at man faktisk kan lave den samme tone to gange. Så den en eneste gang nogensinde spillede tonen i 1935, en eller anden sad og lavede, det kan jeg sidde i 2012 og høre. Det er jo fuldstændig svimlende. Men der, hvor man så måske kan give den en tak til, det er at sige, jamen, hvor meget andet end bare det, der bliver spillet, er så ligesom med på den plade. Er der også noget med på den plade med, hvad de mennesker har tænkt og følt? Er der noget af den tids atmosfære og stemning? Det er der givetvis. Og det vil sige, at på en eller anden måde, så er tiden der også. Tiden ligger der under lyden. Jeg er ret glad for Jung. Jung skriver et sted, at alle mennesker i virkeligheden har en fin fornemmelse af, hvad der foregår i deres samtid. Og han var jo meget optaget af det med kollektiv bevidsthed osv. Så hele den der tanke med, at der ligesom er en understrøm. Jeg har nogle gange brugt det billede, at hvis der er en hel masse balloner i snor, så i stedet nedenunder, så er der en hånd, der holder snorene på alle de her balloner. Og de kan jo godt have alle mulige størrelser og farver og fasoner. Og man kan jo ikke sådan tage den ene ballon og så ud fra den så udlade, hvordan størrelsen og farven og formen er på den anden. Men hvis man ser de to, så kan man måske få øje på et eller andet, hvor man tænker, hov, der er et eller andet, der ligner der. Muren faldt i 89. Og vi sagde alle sammen, hurra, nu skal vi have en fredelig verden. Og så satte vi os ned og drak kaffe og spiste hjemmebar kage. Så vågner vi op med et chok den 11. september 2001. Og føler os bombet tilbage til 80'erne. Et af sen 90'ernes mest populære popnavne internationalt, det var Danske Aqua, som jo skabte et på mange måder meget eskapistisk univers. Altså rent musikalt, så støvede de den gammeldags popsang med ørehænger omkvæd af og gav den en ny rytme. Men så skabte de også ligesom det her tegneserieagtige univers, befolket af Barbie-piger og Bounty-mænd. En uge før 9/11, var der et indslag i TV-avisen, hvor Aqua bekendtgjorde deres opløsning. Nu var det slut med at synge glade popsange og tro på verdensfreden. Det er noget symptomatisk. Det er ikke direkte sammenhæng, som hvis Bin Laden havde været fanatisk Aqua-fan, så var gået amok over deres opløsning. Det er netop det symptomatiske. Jeg er lidt forelsket i det der begreb, det symptomatiske.